og ser på de ting, vi ved, der er i den, så er der dele af det her, der er sundhedsskadelige. For eksempel er der nogle af stofferne, der bliver ved opvarmning bliver ændret og bliver til acetaldehyd, som er kræftfremkaldende, og det tyske Bundesinstitut for Sikkerhed har undersøgt det her. Der er faktisk 60 gange så meget dosis i den røg, der kommer ud af det her kræftfremkaldende stof, end hvad grænseværdien siger. Per Kim Nielsen fra Kræftens Bekæmpelse advarede i TV2-programmet God Aften Danmark mod skadelige stoffer i e-cigaretten. Efterfølgende har Kræftens Bekæmpelse indrømmet, at Per Kim Nielsens udtalelser var fejlagtige på deres Facebook-side. Han tog fejl af 2 stoffer, men der er stadig noget mærkeligt ved de tal, Kræftens Bekæmpelse henviser til. Deres tal er ikke dokumenteret i nogen anden undersøgelse. Vi har søgt i kilderne til de tal, Kræftens Bekæmpelse henviser til. På Rensluften.dk henviser Kræftens Bekæmpelse til BFR, som har lavet undersøgelsen, der viser det høje indhold af skadelige stoffer. Men hvor stammer BFR's oplysninger fra? Nærlæser man BFR's dokument, opdager man, at BFR ikke selv har lavet nogen undersøgelse, men har indsamlet tal fra forskellige analyser, og umiddelbart ser tallene alarmerende ud. Kilderne er 2 analyser af henholdsvis Shigehisa Uchiyama og Jean-François Etter. Uchiyamas undersøgelse hedder Determining Acrolein and Other Carbonyls in Cigarette Smoke. Og det er præcis, hvad undersøgelsen handler om. Tobaksrøg. I konklusionen er e-cigaretter slet ikke nævnt. Analysen handler udelukkende om måling af acrolin i cigaretter og den omgivende atmosfære. E-cigaretten er nævnt med 37 linjer i analysen, men det vender vi tilbage til senere. Den anden analyse BFR henviser til, Electronic Nicotine Delivery Systems, A Research Agenda, er skrevet af Jean-François Etter. Problemet med den er, at tallene er præcis de samme som i Uchiyamas analyse. Men hvorfor er de det? Tallene er taget direkte fra Uchiyamas analyse. Tallene for de stoffer, Kræftens Bekæmpelse henviser til, stammer altså fra en enkelt analyse, som omhandler tobaksrøg med e-cigaretter som, nærmest en eftertanke. Det er ikke beskrevet, hvilken væske der er i, eller ved hvilken temperatur e-cigaretten brænder. Ydermere har e-cigaretten været tændt i 10 minutter ad gangen, hvilket resulterede i nedsmeltning af vitale dele af e-cigaretten. Man kan kun gætte på, om de farlige stoffer stammer fra en udefineret væske eller smeltet plastik. Vi har været i kontakt med den britiske forbrugerorganisation ECCA og har fået deres vurdering af analysen. Dr. Konstantin Vakalinos kaldte analysen uredelig og gennemgik den minutiøst og anfægtede den på samtlige punkter. Vi har modtaget en mail fra Uchiyama, hvor han bekræfter, at hans oprindelige undersøgelse ikke kan bruges i forbindelse med e-cigaretter. Vi fik tilsendt en ny analyse, som viser et helt andet resultat. I den nye analyse er der testet forskellige e-cigaretter frem for blot det ene ukendte mærke. Der er også brugt en rygemaskine, der simulerer rygning. Den var heller ikke brugt i første analyse. De nye tal viser tydeligt, at de farlige stoffer opstår ved forbrænding som i første analyse. Ved fordampning, altså normalt brug, opstår der ingen farlige stoffer. Konklusionen er, at carbinoler opstår ved en markant højere varmeudvikling end ved normalt brug, og advarslen fra Kræftens Bekæmpelse er blevet modsagt af forskerne, som har udarbejdet analysen, de har deres tal fra. Dokumentationen er ikke svær at finde, men det har tilsyneladende ikke været muligt for Kræftens Bekæmpelse. Vi har sendt dokumentationen til dem og forventer dementi i medierne.